Ja, vi har fået fat i Emma. Hvad synes du om den færøske skøjtebane? Jamen, den er jo den er helt fantastisk. Altså, det, jeg synes, det er rigtig fedt, at I har fået en. Og, men altså, selvfølgelig, den går lidt skævt, men det er jo første gang, og men, altså, den er rigtig, det er rigtig fedt. Nu var det en fin opvisning, du gav os, og ja, meget flot tjole eller skøjtedragt. Er det ikke koldt at stå på i en sådan dragt på Færøerne? Nej, jeg synes faktisk, det er varmere her, end hvad jeg er vant til derhjemme. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes, det er meget varmere her. Kunne du tænke sig, at du kommer op en gang i året og fremviser lidt for færøske piger og drenge? Ja, selvfølgelig. Helt klart. I skal bare sige til, så skal jeg nok komme. Emma, tak for i dag, og tak for fremvisningen, og vi håber at se dig igen på færgen. Ja, selv tak. Hej.